Anders sagde til mig i dag. Han sagde til mig, at det bliver ikke til noget. Okay, ikke så. Ja, der kan man kigge tilbage fra grundforløbet af. Ikke fordi jeg vil kigge tilbage. Jeg har et lortebillede nu, mand. Det er jo kun dig, der ser det. Det er jo kun dig, der ser det. Jeg ser Hvor har du gemt det billede? I have the studio group right here. Christopher in the middle. We have Oscar Ogor. Okay. Ogor. Yeah, we got a flex on. Say hello. Hello. Jeg ser det igen eller noget. Jeg ser ikke godt ud. Okay. Bare væk. Bare væk nu. Nej, vi tager væk. Vi går der en med det samme. Fordi... Hvor er alle det samme som mig? Jeg har lavet fejl. Jeg går i panik. Ej, Det er mindre end fucking... Ej, jeg giver lidt op med dig. Kaldte du mig lige for en psykopat? Slave. Vi er sidemarker nu. Nej. Jo. Venstre eller højre? Gør du? Er det til højre? Jeg gør det med venstre. Vi har ØG. Juna makes hocus pocus. Jeg ved lige, hvad jeg mistet fokus. Så kan vi ikke mere jagte en bonus. Svært til, hvordan det føles. Jeg gør det igen. Jeg tror ikke engang, man kan høre os. Det larmer så sygt meget. Flex on. You see that? Hvad sker der? Anke er gået i hi. And we have Anton here. Du sidder ikke op til en vlog nu. Og Christoph. Yeah, we got a flex on. Christoph har lige kommenteret på min video. 10. oktober. Hey Jacob, kom lige. Dit hår er ikke særlig vigtigt. Altså. Kom lige, du skal lige være med. This is my future YouTube-karriere. Nej, jeg skal ikke være med Jo, kom nu. Hun kommer med i Simmerprisen næste år. Ja, det kan jeg gøre. Skal jeg have en invitation? Ja, of course. Du er min plus one. Altid. Det er faktisk alle sammen. This is Jacob. And the kyllingsbid. What's chat? Hvad så chat? We are the new synagogue. Lav taste test. Nå, fint. It is a cold chicken. Jeg skulle lige vente mig til at stå. Slåede hende eller hvad? Det var jeg givet på lektion 1. Er det ikke vant til det? Jo. Hey, er det ikke en kilde Nej, I der? kan slå mig i siden. Nogle gode røsti, eller hvad det hedder? Grundforløb. Jeg går en video om mig, der kan kigge. Kender du der Anders sagde til mig i dag? Han sagde til mig, at det bliver ikke til noget. Okay, ikke så. Lige derude, du var der, da det var, ikke? Han sagde til mig, at det Ej, jeg griner faktisk. og han grinte fucking meget. Hvad sagde du så? Sagde du noget dumt? Skive mig snus. Det er sjovt, men alligevel. Skive mig snus. Nå, tak. This is Carla. Vlog her.